at stå op, ikke? Du må ikke træde på snoren, det gør du heller ikke, ja? Okay. Når lige så snart hun flytter hovedet fra A til B, selvom det går op til dig, så kan du kalde på hende. Altså uanset hvor, om hun kigger på over på terrassen, eller på de andre, lige så snart hun bare flytter hovedet, så kan du kalde på hende. Altså næste gang, ikke? Ja, så prøv at bare. Kom, lad os gå. Gå ind imellem den her, så gør du det lige forfra og ikke bagfra. Altså når du går imellem her lige om lidt, så gør du det den vej rundt, i stedet for at komme bagfra. Du holder bare energi med, altså din energi. Selvom hun laver den der, skal jeg lige hoppe og danse og springe? Nej, det er det ikke. Og det har noget med din energi at gøre, om hun gør det rigtigt eller ikke. Altså, gør det ting. Jeg ved ikke, hvor de landede. De landede alle mulige steder. Og når du føler for det, så må du jo gå ind over det der gulvet. Så må du bare